Hej YouTube. Jeg vil lave sådan en video og fortælle, at jeg laver sådan en min YT-ord. Og den kommer stort set, hvis ikke lige så godt på det, så det er det, jeg men I kommer ikke til at se selv mig, men det ved jeg ikke lige nu. Jeg ved ikke, hvad min computer den kan. Kan nok, men jeg har ikke fundet ud af det. I hvert fald. Den nye, den kommer til at se Danish Gamers, regner jeg med. Jeg lægger nok ikke den her ud på YouTube. Lige før jeg slår på. Men den her server, det er sikkert en IP på, men ellers så kommer den til at have noget description. Ja. Men i hvert fald, den her video bliver lidt længere end alt det her. Fordi at jeg vil få vist med serveren. Altså vi lige så et våben og alt muligt, og jeg sagde ja til noget i starten, men det var bare en måde til teknik, sådan at man har det. Jeg lægger. Ja, så. Men i hvert fald. Nej! Come on, man. Klarer jeg det ellers for en lille. Og vi skal huske at sige ja til texture packen. For ellers så render jeg rundt med hus og skyder. Og det giver ikke. Ja! Ja, nu er jeg godt på den her. Og nu er jeg der, det er det nye map, og der er gamle måneder. Og når jeg så var der, så kan I bare skrive et eller andet, for eksempel 12.mc-word. Nej! Men jeg skal lige pause til at det her video. Jeg nåede ikke lidt op, og jeg blev simpelthen lige smidt ud af serveren, fordi der stod, at jeg var AFK. Men det var bare fordi jeg lavede det. Men i hvert fald, jeg skal lige videoen skrive. Jeg skal lige finde ud af det. Det pauser i 8. Og nu har jeg fundet ud af det. Jeg skal simpelthen lige have ordnet noget. Og der var så pauser. Det bliver ligesom hurtigt noget med pauser og sådan noget. Så er der så tilbage. Og ja, jeg var lige ude af søvn en gang. Simpelthen lige fordi jeg lige skal vise jer. Spiller med den hjælpende. Jeg er ikke på den måde. Nu slutter banen. Den bane er ved. Virkelig lag og ikke. Og banen begyndte. Så er der bane til. Jeg starter en lille bane. Jeg skal lige ned og
Åh, det er så... Åh, jeg kan det. Shit. Fuck. Lige meget. Jeg har også meget godt det her. Shit, jeg er så ikke først til det nu. Og jeg er virkelig god til det her. Og til at sælge dem der med. Den her røde. Så er det sikkert den der bonus. Men fuck, gør det lige for mig, men så lækker. Hvad har vi? Og lige sådan en lille glitch, du ved, ja, det er bare sådan en lille glitch. Nok det. Hvad fuck skal lige blive der det? Yes. Du kan simpelthen ikke se mig. Der! Okay. Men i hvert fald, ja. Det var nok det, sådan at det var bare lige at, jeg vil bare sige, at jeg laver simpelthen en ny gang. Når whatever, vi ses video. Husk at faktisk bare like. Det behøver ikke sådan at subscribe. Jeg synes, at jeg laver noget. I hvert fald, vi ses YouTube. Bare like, hvad det står. Well,